I dag er det Sankt Stefans dag, og jeg vil sige nogle af de tanker, som jeg havde tænkt at holde i min prædiken, som jeg skulle være holdt i kirken i dag. Det har altid undret, at den her dag ligger lige i forbindelse med julen og forstyrrer julefreden, kan man sige. Men det har vist sig, det viser sig, at i dag er at Sankt Stefans dag faktisk var fastlagt her længe før, altså i det gamle kirkeår, helt tilbage i oldkirkens tid, før at man besluttede at holde vintersolhverv som jul. Så derfor ligger den her i julen. I den katolske tradition har alle dage opkaldt efter en helgen eller en martyr, men efterhånden så er de her helgendage blevet lagt hen til søndagen, og i den danske folkekirke er alle dagene så blevet samlet til alle helgens dag. Så derfor ligger den her. Måske passer det egentlig også meget godt, fordi selvom vi fejrer, at Jesus blev født i en stald, så siger det netop noget om, at helt fra starten af blev Jesus forfulgt. Helt fra starten af var der ikke plads til Jesus i verden, og han mødte også rigtig meget modstand. Allerede som helt spæd måtte hans far og mor tage ham med og flygte til Egypten, fordi der ikke var plads til dem i herberget. Så, og fordi at kongen Herodes havde besluttet at dræbe Jesus, for han havde hørt, at han skulle være konge. Derfor flygtede de, og Jesus blev modsagt hele sit liv, og til sidst blev han korsfæstet. Så han mødte rigtig meget modstand. Så måske kan det egentlig også give mening, at den her dag ligger lige netop i julen. Sankt Stefan var sandhedsvidne. Og han delte jo samme skæbne som Jesus. Han gjorde også store under og tegn, og de kunne ikke modstå hans visdom. De kunne heller ikke modsige ham. Men derfor så samlede de falske vidner og piskede en stemning op i befolkningen imod ham. Og da han døde, så råbte han, i dine hænder befaler jeg min ånd. Og han sagde så også, at forlad dem deres synd. Dem, der gjorde det. Så han delte skæbne med Jesus. Han var sandhedsvidne, som martyr betyder. Hvad handler den her modstand egentlig om? De kunne ikke modstå det, han sagde, de blev ramt i deres hjerter. For han talte til dem om, at de skulle forandre deres skikke. De blev ramt på deres religiøse selvforståelse. De blev ramt i den måde, de var religiøse på. Deres selvfølelse. Og det kunne de simpelthen ikke rumme. Så skulle de have taget det ind og ændret noget. Det kunne de ikke rumme. Så derfor valgte de at stene ham for skaffet Stefanus af vejen, sandhedsvidnet, som talte ind i deres liv. Den salme, vi kunne synge i dag, er den yndigste rose er fundet, som siger noget om det her. At man forhærder sit hjerte. Forhærdede tidselgemytter, så stive som torne og støtter. Vi holder i æder så ranke i stoltheds fordærvede tanke. Det koster ikke os noget at være kristne i dag. I Danmark, vi bliver ikke forfulgt. Det er legalt at være kristen. Måske er det blevet for maligt. Vi giver måske ikke nok holdninger til kende. Måske kæmper vi ikke, som Jesus kæmpede, og derfor bliver vi heller ikke forfulgt. Vi er måske bange for at forandre vores skikke, for det går jo meget godt. Så derfor kan vi måske være en kirke og måske være kristne, der går for meget i et med tapetet, kan man sige. Kroppen dør ikke, kroppen bliver ikke dræbt, men måske er der fare for, at ånden dør, at vi udslukkes, at der ikke er noget at kæmpe for mere, at der ikke er noget, der er vigtigt. Så den her tekst kan være en invitation til, at troen måske også må koste noget, at vi må også skille os ud som kirke og som kristne. Jeg vil slutte med at citere fra evangelieteksten i dag, søndagens tekst, hvor der står, at Jesus siger, hvor ofte har jeg ikke ville samle jer, som hønen samler sine kyllinger under sine vinger, men I ville ikke. Der lyder også en smerte her i Jesu ord, som at han gerne vil samle sit folk. Men folk hørte heller ikke hans budskab.
Så hvordan kan vi så høre det her budskab i dag, sådan så vi tager imod det? Sådan når vi bliver ramt i hjertet, bliver ramt i samvittigheden, i noget af det, Jesus siger, at vi så tager det til os, at vi ikke forhærder os, men at vi tager det til os og lever efter det. Som det hedder i den næste vers i Den yndigste rose er fundet. Ak, søger de ydmyge steder, i støvet fra frelseren græder, så får jeg vor Jesus i tale, til roserne vokser i dale. Utrolig smuk poesi. Så lad os høre hønens kalden. Lad os høre Jesu røst. Søg tilflugt under hans vinger, og samtidig også være et fællesskab, som hører hans røst og følger hans røst. Lad os bestræbe os på at være det som kirke og som enkelt person. Lad os bede. Gode Gud, giv os mod til at stå fast på troen. Giv os mod til at følge din røst, som vi hører igennem Jesus Kristus, selvom det koster. I Jesu navn. Amen.